Hej og velkommen til denne lille film om min lejlighed. Jeg hedder Janni Boholt Nauta og bor i Husum på 6. etage i et højhus. Midt i rare dejlige omgivelser, allerøverst oppe, der hvor man kan se, at jorden er rund. Lad os gå indenfor. Her ses mit arbejdsbord, og her mit fine vitrineskab. Og billederne på væggen er min far og min mor, og så med min mor fotograferet med min mormor. Næste afdeling er spisestueafsnittet med mit fine spisebord, der passer med min mormors gamle stole. Og det store vindue med udsigten, at jorden er minsandten rund. Det passer. Forbi det lille køkken og videre ind i soveværelset. Her er stilhed og ingen grund til klage. Jeg bor helt alene på 6. etage, og jeg har fravalgt at have et seksualliv for mange år siden. Og det gælder alt, hvad der har med sex at gøre. Har du set filmen om lejligheden her, så vil jeg godt sige dig tak for besøget i min lejlighed. Og det har glædet mig at vise den frem for jer.